Kys mig, og du skal få alle dine ønsker opfyldt. Kys mig, kys mig. Så skal du få alle de Happy Meals, du kan spise resten af livet. Kan jeg så holde fødselsdag hver dag her? Ja, ja, selvfølgelig. Jamen, hvorfor vil du ikke kysse mig? McDonald's, det er okay. Men en tanefri, det er så sejt. Nu får du snart netbasis fra Tele Danmark med posten. Gå på nettet med netbasis og vær med i den store skattejagt, hvor du blandt andet kan vinde den nye Citroën Saab Picasso til 260.000 kroner. Latin Fever. Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. 20 fantastiske originale Latin hits. Fra blandt andre Enrique Iglesias, Jennifer Lopez, Cher og Ricky Martin. Latin Fever. Dans hen og køb den. Organix har udviklet holdet, der lader håret ånde. Med ny Organix Clear Hold holdes hårene fast hver for sig, så dit hår føles frit. Ny Organix Clear Hold. Perfekt hold, der lader håret ånde. Uanset hvad der sker. Ny Organix Hårspray. பஞ்சம் பசியில் உயிர் வாய்ந்தன். என் பிள்ளைகள் மூணு செத்துருச்சு. நான் சில நேரத்தில் பிஷ்டெடுத்து பிழைச்சேன். என் பேரை பிடிங்க, அப்படி பிழைக்க கூடாது. நல்லா வாழணும்னு ஆசைப்படுகிறேன். Hjælp verdens fattigste til et bedre liv. Giv dit bidrag, når Folkekirkens Nødhjælp samler ind på søndag. Anne Dorte Michelsen er tilbage. Med 11 smukke og længselsfulde sange. Mørke vande, lyse strande. Ny solo-CD fra Anne Dorte Michelsen. For bare 6 kroner om dagen kan du give et barn som Ophelia eller som Pretty mad i munden, skolegang, lægehjælp og vaccinationer. Bliv fader. Ring på 70 109 110 og hør, hvordan du kan hjælpe. I sidste afsnit af Kåberg blev freden brudt. Hvad skal jeg sige? Det kniber måske en kende med forståelsen for københavnerens specielle musikalske talent. Men Hercules og brødrene Viking har en plan, så talentet kan komme til udfoldelse, uden at nogen tager anstød. Bortset måske fra sangfuglene. Og man kan jo altid spise brød til. Per Nielsen har udvalgt de 32 populæreste numre fra sin imponerende pladeproduktion. Nyd disse to CD'er til én CD's pris med musikken til enhver lejlighed. Spørg efter den nye med Per. Nu skal vi se dansk lystspil. Historien om den nyuddannede kvindelige skibstelegrafist Else, der er både spændt og meget opsat på sit nye job ombord på et fragtskib. Men det skal snart vise sig, at det langt fra altid er lige nemt at være én pige og 39 sømænd.